er her i dag, fordi jeg synes, det er interessant at høre om alle de her ting. Det var egentlig for at få hovedet til at summe lidt. En sportskarriere var ikke hele livet. Netop derfor indbød Team Danmark forleden flere danske sportsstjerner til en workshop om, hvad der venter, når den karriere er forbi og en ny skal starte. Vi har en session her, der ligesom får sparket det her i gang med, hvad kan jeg bruge i min sport, og hvilke kompetencer har jeg erhvervet mig igennem min sport og alle disse år. Hvordan kan jeg overføre det til ligesom det mere professionelle erhvervsmæssige karriere? Team Danmark havde sammen med blandt andet Adecco sammensat et program, som gav deltagerne masser at tænke over. For eksempel sådan noget som, at hvis jeg støder på en udfordring eller et bump på vejen, så forsøger jeg at løse problemer. Jeg forsøger at komme videre og stadig nå min vej til målet. Og det tror jeg faktisk er ret vigtigt. Jeg vil ligesom altid forsøge at kæmpe, og jeg forsøger at gøre det på en flot og god måde alligevel. Og det tror jeg faktisk er en ret stærk kvalifikation at have. De kompetencer, som vi har, altså det meget sådan helt basale ting med, at vi er vant til at rejse og begå os i forskellige kulturer. Jeg er for eksempel vant til at snakke engelsk hver dag i form af min træning, som er mit arbejde lige nu. Og det er der måske efterspørgsel på mange steder, så jeg tror, jeg kan bruge mange af de ting, jeg har med mig. Sportsudøverne lærte blandt andet på workshoppen om at sætte et godt CV sammen, og også hvordan man agerer til en jobsamtale. Og selvom de alle ikke lige er på vej ud på arbejdsmarkedet, så er der allerede fokus på fremtiden. Jamen jeg faktisk synes hele det her med udvikling af mennesker og netop det, som Adecco også laver, er ret interessant. Så noget om sådan teambuilding og udvikling og HR-afdeling og sådan nogle ting. Så det er også derfor, jeg finder det her ret interessant, fordi det er sådan nogle ting, jeg normalt læser om på mit studie. Erhvervsmæssigt kunne jeg godt tænke mig at have en masse glade medarbejdere, som jeg motiverer hver dag og kan se udvikler sig. Så lidt over i den ledelsesmæssige aspekt, hvor man får hævet andre op til at præstere allerbedst. Nu har jeg gået 3-4 år uden at have hovedet sådan rigtig i gang, og nu kan jeg mærke, at der skal ske noget nyt, og jeg kan mærke, at hvis jeg skal være i gang 4 år mere, så skal jeg kombinere det med en anden del af Rikke. Så jeg skal lære at leve på en lidt ny måde med min sport, samtidig med, at det selvfølgelig bliver taget seriøst.